Hej og velkommen. Jeg hedder Camilla Lund. Jeg er jordemoder, yogalærer og lydterapeut. Og i dag har jeg inviteret Katrine ind her og snakke lidt om et meget specifikt emne. Og jeg mødte Katrine, fordi jeg skulle undersøge noget om smerter, som hører til bækkenområdet. Jeg har været ude for en ulykke og faldet og har i 6 år prøvet at finde løsninger på, hvordan jeg kunne slippe af med nogle af de smerter, jeg har. Og har haft nogle spændinger og myoser i underlivet, ligesom så mange andre kvinder har. Og imens jeg sad og googlede, så faldt jeg over noget, der hed vaginalterapi. Og så tænkte jeg, kan vide, hvad det er. Og så kontaktede jeg Katrine, og vi fik en snak i telefonen, og så aftalte vi at mødes. Og via mit arbejde som jordemoder har jeg jo mødt rigtig mange kvinder, som har haft problemer med det, der hedder vaginisme og vulvodyni. Og det er faktisk mere det, som du arbejder med. Og så kom vi i snak, og så har jeg simpelthen inviteret Katrine ind. Så hvis du vil præsentere dig selv, Katrine, fordi det her, det er jo et meget specielt emne, og jeg ved, du også laver nogle andre ting. Ja, lige præcis. Ja, men jeg hedder jo Katrine Katzmann, og jeg er seksolog og parterapeut, og så er jeg også det, der hedder vaginalterapeut. Og startede som seksolog og parterapeut, og arbejder med det i min praksis med almindelig parterapi, men også med voksne brændte børn. Og så en dag faldt jeg over noget på mit seksologstudie med kvinder, som havde smerte i underlivet, og hvor det stod beskrevet, at de havde rigtig svært ved at få hjælp. Og de kunne gå i rigtig mange år uden at få den rette hjælp af lægerne, og bliver sendt rundt i systemet. Det var sådan en amerikansk bog, men gælder selvfølgelig også for skandinaviske tilstande. Og har faktisk selv haft nogle symptomer som 20-årig, som minder om det med omkring vulvodyni, som er svine og brænde ned ved skideindgangen. Så det gik jeg sådan lidt ind i, og så det ene tog det andet. Og på et tidspunkt så oprettede jeg så en Facebook-gruppe, som hedder Viden om vulvodyni, for at have en gruppe, hvor behandlere og patienter og pårørende kunne samles. Så den er vokset lige siden, og nu der er over 350 medlemmer. Så det er jo meget godt. Ja. Dejligt. Og så har du en klinik, hvor du selv er begyndt at behandle. Du har en anden uddannelse sådan særligt for at hjælpe kvinder med de her problematikker. Lige præcis. Fordi da jeg har haft den her gruppe i et par år, tror jeg, lidt års tid, så vælger jeg så at læse videre til vaginalterapeut. Og det er altså på den samme skole, jeg har læst, som hedder Seksologiskolen. For ligesom også at kunne hjælpe de her kvinder videre ud over blot at snakke og have samtaleterapi. Så jeg tager den her uddannelse til vaginalterapeut, og arbejder så også med kvinder nu med det, og hjælper dem via samtaleterapi og en fysisk behandling, men som jeg tænker, vi kan gå lidt i dybden med, hvad det er også. Ja, for jeg tror, der er rigtig mange, der slet ikke ved, hvad det handler om. Ja. Altså, hvad er det egentlig, vi taler om? Så jeg har sådan nogle modeller, som jeg også bruger til min undervisning. Og vulvodyni og vaginisme, det er ikke helt det samme, så vidt jeg er orienteret. Nej, og jeg har haft nogle kvinder, for eksempel i jordemoderkonsultation, der sagde, vil du ikke godt være sød og undersøge mig, for jeg er sådan lidt nervøs for, det kan vi snakke om senere, men det der med at blive undersøgt, det er faktisk ikke så rart. Nej. Og samleje kan også være et problem. Så hvis vi nu lige kigger her er et kvindeligt bækken, og her er den vaginale indgang og urinrøret. Og så har vi anus heromme. Det hænger alt sammen i en muskel hernede, hvor at hvis man kniber eller har en spændingstilstand omkring anus eller omkring vagina, så er hele den her muskel faktisk påvirket. Vil du prøve at forklare lidt om, hvad er det for nogle symptomer, hvad kaldes det osv.? Så kan jeg lige holde den her. Helt sikkert. Altså det de mest klassiske, ligesom det, som jeg også får ind i min butik, eller hvad man skal kalde det er vulvodyni og vaginisme. Og vulvodyni, det er svin og brænde ved skedeindgangen, sådan meget firkantet sagt. Og vaginisme, det er ufrivillige muskelsammentrækninger. Altså at skeden underlivet, det lukker simpelthen bare til ved brug af tampon, ved samleje, altså forsøg på penetration. Gynækologiske undersøgelser, eller hvad det nu kunne være. Så det er sådan meget firkantet sagt, de to ting, der er. Der er også andre underlivslidelser, men det er det, som jeg primært arbejder med, og som der er i den her Facebook-gruppe, som jeg har.
Så vulvodyni, det er altså svien og branden her omkring. Ja, det er ofte er det omkring hesteskoen, kalder man det. Mm-hmm. Men det kan også være længere inde i skeden. Vulvodyni er egentlig taget en samlet betegnelse for smerte i underlivet. Okay. Altså vulva betyder jo det her område. Præcis. Ja. Og dyni betyder smerter. Så det er en samlet betegnelse, så derfor kan det også være enormt svært for lægerne at ligesom specificere. Ja, fordi vi har også en muskel heroppe, der hedder, jeg kalder den altså elevator ani, og det ved alle mine elever, men det her, det hedder levator ani. Og det er den skål, som er inde i bækkenet, som holder livmoderen oppe på plads og blæren. Og den ser sådan her ud, når vi tager den ud. Det er faktisk en skål, og den har den her tykkelse i virkeligheden. Så det er selve vores ophæng, og den sidder en lille smule inden for vagina og lidt længere oppe. Og det er jo også mange muskler, der ligesom er sat sammen her. Mm-hmm. Så det er også smerter her. Så vulvodyni er altså en betegnelse for smerter i underlivet. Ja, præcis. Og de muskler, der er. Ja. Men det, der er mest klassisk, det er omkring skede en gang, ikke? Med svin og branden. Men som sagt, det kan også sidde længere oppe. Men den bruger man jo ret meget, kan man sige, når man bliver en voksen kvinde. Man skal føde, og man har menstruation, og der er samleje og kærester og alt muligt. Så hvis nu man oplever, at man har de her, ved du, hvor mange der sådan er skønnet til at have? Ja, så der er lige forskellige statistikker, men i Danmark anslår man, at det er mellem 40 til 60.000 kvinder, og det er rigtig mange. Og det er blandt andet Knud Damsgaard, som er tidligere overlæge på Holbæk sygehus, som er, hvad skal man sige, specialist inden for det her område. Han er en af dem, som står så bag de her tal, eller i hvert fald er med til at sige, at det er så mange kvinder. Der er også nogle procentsatser, som siger, at mellem 1 og 17% af alle kvinder oplever smerter i underlivet på et eller andet tidspunkt i deres liv. Så hvis vi tager udgangspunkt i 17%, så er det ret mange kvinder, som, fordi det der også er med vulvodyni, nogen har haft det hele deres liv, for nogen opstår det pludseligt, og for nogen går det væk igen. Altså mit, det gik væk igen af sig selv, så det er en meget sådan mystisk lidelse. Og jeg har det sådan, så hver gang, at jeg kommer til en læge, så kan jeg mærke, at der er en spænding i den ene side, og det kaldes en meiose, men det giver ikke nogen problemer på den måde. Så dem, som oplever rigtig store problemer, dem, som hvor det fortsætter, og man får en partner, og man faktisk, så ved jeg jo fra nogle af mine kvinder, der kommer her, at det kan være rigtig, rigtig svært bare at samleje. Og det er måske noget, der sker aldrig. Så du har uddannet dig i at hjælpe de her kvinder på vej, fordi det er i hvert fald, jeg har hørt, det er sådan, hvor skal man få hjælp henne, hvis man har det her problem? Lægen, hvad gør de? Hvem skal jeg gå hen til? Er der andre, der er ligesom mig? Og man kan være super sårbar. Og så man ikke snakker så højt om det. Og jeg tænker også, at de her problematikker, så tænker man, så har det nok været ude for et overgreb, eller der er sket nogle ting, som har gjort, at du lukker hernede. Så det er jo ikke, der er jo ikke én årsag til det, for hvis man fandt en årsag, så kunne man løse alles problemer. Så ville det være dejligt nemt. Så ville det være dejligt nemt. Så vaginalterapeuter, sådan som jeg har forstået det, så undersøger man sammen med kvinden faktisk årsagen. Ja, altså hvis der er en årsag, og det er jo det, man er, man er nødt til at forholde sig åben til, at der ikke nødvendigvis er én årsag, men der kan være flere årsager, eller også er der bare ikke en årsag. Altså selvfølgelig er der altid en årsag, men det er ikke sikkert, at vi kan finde den, og det i sig selv kan være svært at finde ro i, at hvorfor har jeg det her? Men nogle gange så kan det være vigtigt at få fokus væk fra, hvordan kommer vi videre, og ikke så meget på, hvorfor har jeg fået det her. Så man er nødt til at forholde sig meget åbent og nysgerrig til kroppen, om hvorfor har jeg de her smerter. Så det er i hvert fald min tilgang til det, ikke? Så hvis man ringer til dig og skal starte et forløb, hvad sker der så typisk, hvis man skal have hjælp til de her problemer hos dig? Det er jo meget blandet, men som udgangspunkt, så skal jeg altid gå ind på detektivarbejde. Jeg skal høre om den seksuelle historik. Altså, er der sket overgreb? Og det er der altså for nogen. Så det er ikke helt en myte, men det gælder selvfølgelig ikke for alle. Hvornår det startede? Altså, hvordan har man snakket om sex i familien også? Er det noget skamfuldt? Eller hvordan er det ligesom?
jeg går ligesom sådan på et detektivarbejde. Også hvem er du som kvinde og seksuelt væsen? Altså hvordan er det for dig at ligesom være det? Går ind på, jeg stiller en masse spørgsmål. Det kan jeg godt bruge sådan 1-3 sessioner på cirka. Og så efter der, så kobler vi den fysiske behandling på os, som er vaginale tryk, som er 3 forskellige steder inde i underlivet eller inde i skeden. Så, og for hver session, det var en time, så er der både samtale og den fysiske behandling. Okay. Så det er sådan både en fysisk og en samtale og nogle aha-oplevelser og nogle erkendelser, som måske kan gøre tilstanden bedre. Ja. Jeg har altså faktisk en model her. Den er uden behåring, og det ved jeg ikke hvorfor, men det er måske svært rent... skal vi se her... Produktionsmæssigt. Ja, så fordi det her, det er den vaginale indgang, og så har vi anus hernede. Og hvis man lige vender den, så kan man se, at livmoderen kommer op her, og der er 2 ligamenter her, der holder livmoderen fast, så den ikke lige falder ud. Men hvis man skal have den fysiske behandling, hvad vil du så starte med? Sådan. Altså efter man har haft Samtalerne, ja. Fordi de er jo meget individuelle, kunne jeg forestille mig. Ja, det er de jo lige præcis. Ja. Jeg gør altid det, jeg starter med en massage, kalder jeg det, men det er ikke sådan en muskelmassage. Men man har tøj på overkroppen, og så har man bukser og trusser af, og man har et tæppe over sig. Og så løfter jeg det her tæppe op til over maven. Og så laver jeg en blid massage eller berøring, og jeg har handsker på os under det hele. Og så mærker jeg efter på yderlov og på baller og på inderlov. Og mærker efter, om der er sådan myoser eller spændinger. Og det er ikke, fordi jeg går så meget ind i dem, men det er også for, at kvinden får en bevidsthed om, hvor har jeg spændinger henne. Ja. Fordi det er også en del af det her forløb, det er at få en bevidsthed ned til underlivet. Fordi det, der er helt essentielt i den her behandling også, det er, at mange kvinder har lukket af. Jeg ved ikke, om I kan se min hånd, men det er simpelthen lukket Katrine er gravid, og hun går faktisk til yoga her, så vi deler mange spændende emner. Præcis. Men rigtig mange kvinder, de har lukket af for underlivet. De kan simpelthen ikke mærke det. Altså, der er ikke connection, der er ikke kontakt. Underlivet er ligesom placeret uden for kroppen. Så det er en del af processen og behandlingen også, det er at få det ind til kroppen igen og mærke efter. Så mærke efter spændinger ved lår og baller, men så sandelig også underlivet. Gav det der svar? Ja, det er i hvert fald det, jeg indleder med, det er den her massage. Starter med at ligge på maven, og så derefter på ryggen. Og så er det så, jeg laver de vaginale tryk. Så, og hvor foregår de henne? Fordi, hvis det er muligt nemlig. Det er muligt. Ja, det er nemlig meget vigtigt for mig i den her behandling, at kvinden bliver mødt med forståelse og rummelighed og altså rolighed. Der er ikke nogen kolde gynækologinstrumenter her. Og jeg kan jo sige, at jeg har faktisk prøvet behandling hos Katrine, og jeg undersøger jo også kvinder, så vi ved begge to, hvor vigtigt det er. Jeg kan huske, min første jordmorlærer, hun sagde til mig, at du skal behandle alle kvinder. Det lyder lidt voldsomt, men at de har været udsat for et form for overgreb. Og på den måde, så siger man, alle skal respekteres, alle skal behandles. Nu gør vi sådan her, at det er okay. Ja. Og sådan er Katrine også. Ja, jeg spørger meget og siger meget til, og man får også lidt et ansvar, når man ligger som kvinde på den her massagebriks, og også selv at sige til og sige fra. Det er nemlig meget vigtigt, og det kan være en øvelse i sig selv. Det kan det. Men man laver trykkene 3 forskellige steder. Man laver det nedad til. Kan jeg tage den her? Ja, man laver det nedad til, og så klokken 20 må det være, og klokken 16. Så lige ned, og så skråt til venstre og skråt til højre. Og man laver ikke opad, for det her sidder G-punktet eller G-området. Og urinrøret, så det er rigtig ubehageligt. Men lige så meget, fordi det ikke skal forveksles med en seksuel behandling. Det er ikke tantra, vi har gang i. Nej, præcis. Og hvis det, når det så er muligt, så gør jeg det et par centimeter længere inden igen også. Ja. Sådan her. Bum, bum, vi kan alt her. Ja. Her er den vaginale indgang set fra siden. Op for enden af vagina, der sidder livmoderhalsen. Og her kan man se livmoderen. Det er en ikke-gravid livmoder. Så hvor vil det være sådan cirka? Altså hvis man selv kan mærke inde i sit underliv, så kan man, når man ligesom kommer ind, så kan man mærke, at der er en knogle, som man kan komme forbi.
Og det er efter den knogle, jeg forsøger at trykke. Så jeg tænker, det må være omkring her. Altså hvis der er en knogle her, som man så ikke kan se på modellen. Ja, den går ud på siden. Det er kønsbenet, også kaldet sædeknuderne. Der sidder knoglerne her nemlig. Ja. Sådan her, det er de her knogler. Ja. Så du trækker ud til siden og ned efter. Prøver sådan at skubbe ned. Og det er jo lige præcis der, hvor musklerne sætter sig op og sidder sådan her. Så hvis de får et lille bitte tryk og et lille bitte hiv, så får de faktisk også en afspænding. Fordi ligesom når man laver yogaøvelser, så strækker man noget. Så man strækker musklen, og derefter gives der så en afspænding som den naturlige konsekvens. Ja, og man bruger vejrtrækningen samtidig også, ikke? Så ligesom får givet slip. Så det er det, jeg gør. Og typisk i starten vil jeg jo nærmest kun kunne... Jeg bruger som regel kun én finger. Man kan godt bruge 2, og jeg har som sagt stadig handsker på, og man bruger en gel også. Men i starten nogle gange vil jeg kun lige kunne røre her, og nogle gange kan jeg endda kun lige ligge hånden. Jeg starter også altid lige med at ligge hånden, sådan, så man ikke får et gib, ikke? Nogle kan kun lige starte her, så kan jeg måske gange efter komme 0,5 cm ind, og så trykke ganske blidt. Og det optimale er så, at man kan komme lidt længere ind, og så trykke faktisk sådan forholdsvis hårdt, men når kvinden er klar til det, ikke? Jo, og det er også i musklens retning. Ja, præcis. Ja. Så det er sådan meget hurtigt fortalt. Ja. Så det er simpelthen, det handler om at afspænde, så vidt jeg forstår. Altså både det at kunne tåle berøring, at være tryg hos dig, og så afspænde muskulaturen. Ja. Ja. Og der ligger også noget i omkring nervesystemet, det skal lære, at det kan være trygt at blive rørt ved. Ja. Altså fordi rigtig mange har jo haft sex, selvom de havde ondt, og det kan jeg sørge mig godt forstå, fordi hvis man går med de her smerter, har en partner, så det er jo klart, at man godt vil have et seksuelt liv med ham eller hende. Så rigtig mange har jo haft sex med smerter. Men så lærer kroppen også, at sex det er noget, der gør ondt. Altså sex det forbinder vi med smerter. Så derfor så skal vi lære nervesystemet, at berøring ved underlivet, det er ikke forbundet med smerter. Og det skal jo kroppen jo lige lære at forstå, så det tager lidt tid nogle gange, ikke? Så og faktisk så danner hjernen, det ved jeg, fordi jeg har lidet selv af det der hedder kroniske smerter, der danner hjernen simpelthen en helt ny struktur, som siger, det her det går ondt, det her går ondt, selvom det i virkeligheden ikke går ondt længere. Og det kræver faktisk noget træning. Jeg har arbejdet med nogle programmer fra Australien, hvor jeg sad i 3 timer hver dag, og sad og tjekkede ind på sådan nogle forskellige stillinger, og kunne aktivere en ny tolerance. Ja. Så det er lidt det samme, bare med berøring. Præcis, ja. For der kan også opstå sådan angstlignende tilstand, og nogle får decideret angst, fordi de bliver sådan, nu skal det til at gøre ondt. Og der er især en tendens til med vaginisme, angsten for angsten, ikke? Det var de der kramper Ja, lige præcis. Ja. Men det gælder selvfølgelig begge veje. Det jeg også skal huske at sige, at det er jo tit en kombi af vaginisme og vulvodyni. Okay. Altså hvis du har startet med at have vulvodyni, så vil det være meget naturligt, at så lukker underlivet også af på et tidspunkt, for de siger, der skal ikke noget ind her. Nu skal jeg lige tilbage til det, jeg kom fra. Så det er også lidt et hjernearbejde, fordi amygdala, som vi har, eller hvad man folk ligger trykket forskelligt, men som vi har oppe i hjernen, den her lille mandelformede ting, det er den, som scanner for fare, og den er rigtig god, at vi har med os, men nogle gange hænger den også lidt for meget fast i fortiden, og har svært ved at slippe det, som ikke er mere. Ja. Så det tager lidt tid nogle gange at vende hjernen og kroppen til, at nu gør det ikke ondt mere, og det er okay, at vi begynder at røre her igen, og begynder at prøve at have sex. Så. Ja, så det er noget strukturelt i vores hjerne, som gør, at vi vedblivende har ondt. Det er noget, vi har med os, og det er noget, som vi genskaber også, fordi vi så er bange for, at det også gør ondt, og så gør det også ondt. Ja. Så der er mange ting i det. Lige præcis. Ja. Vil du... nu sidder jeg og tænker, hold da op, fordi når man så ikke kan have samleje, og man skal undersøges, for eksempel ved GU-undersøgelser, gynækologiske undersøgelser, det skal vi jo nogle gange i vores liv. Måske have noget form for prævention, alt muligt andet. Og jeg ved ikke, gør det ondt på andre tidspunkter end samleje? Gør det ondt hele dagen lang? Det ved jeg, at nogen har. I hvert fald, er det ikke rigtigt? Jo, det er meget forskelligt, og det er derfor, det er så svært at hjælpe nogle af de her kvinder, i hvert fald inden for sygehusvæsenet.
Nogen har det konstant, og nogen har det ved provokation. Ja. Nogen har som sagt haft det hele livet, og nogen er det pludselig opstået. Så der er de her sådan 4 forskellige, og det kan også være en kombi af de her 4 forskellige, så det kan være meget sådan. Hvad møder en kvinde typisk, hvis hun skal igennem undersøgelser hos lægen? Er det overhovedet muligt? For nogen er det, og det er jo, altså for nogen er det slet ikke muligt, og for nogen er det muligt. Så det kan jeg ikke svare på. Men hvad kan man få at hjælpe så? Hos lægen? Hos lægen i det hele taget. Man står, hvis nu siger, at jeg havde det, og forskellige grader, det er ligegyldigt lige nu. Ja. Men hvor skulle jeg gå hen? Altså, hvilke muligheder har jeg? Fordi jeg kan se, det er, hvis man ikke har samleje, og så ofte, eller slet ikke har det, og man gerne vil have barn også, og der er mange ting i det. Så hvad skal man gøre? Fordi jeg tror ikke, der er så... Det er et tabu, som vi også har talt om. Helt klart. Det er et tabu, og man har det. Helt så det er ikke noget, der bliver tilbudt alle mulige steder. Nej, desværre. Altså som udgangspunkt synes jeg altid, man skal gå til lægen. Men vi har en udfordring i Danmark og i mange andre lande, det er, at lægerne ved desværre ikke nok om det her. Og det er jo derfor, at det ligesom er blevet mit hjertebarn, fordi der er en meget stor uretfærdighed, vil jeg kalde det, at hvis man har så invaliderende smerter, og så det der ofte sker, eller det der er en tendens til i hvert fald, det er, at de her kvinder kommer til lægen. Enten så ved lægen ikke, hvad han eller hun skal gøre, eller også får kvinden at vide, at det er psykisk, eller hun bare skal slappe af. Det er sådan, det sker ofte, og det er historier, jeg har hørt rigtig mange gange. Ja, det hjælper ikke så meget. Det hjælper faktisk slet ikke og modsat. Nej. Fordi der er ikke nogen, der tager mig seriøst. Ja. De siger, at det er noget, jeg finder på. Ja. Og det er ikke særlig opmuntrende eller tillidsskabende. Nej. Altså det man ved er, at hvis en læge, altså en autoritet siger til en patient, der er en, der kan gøre for dig, så er sandsynligheden for, at man går mere ned i det sorte hul og går mere i håbløshed, den er endnu større. Så det eller siger det din egen skyld. Ja, lige præcis. Det er noget, og der findes op i dit hoved. Hvilket de har ret i, men det er ikke kun psykisk det her. Ja, lige præcis. I bedste tilfælde, så kan det være, at lægen udskriver en creme, eller noget bedøvende salve. Der er noget, der hedder cytokain, som det starter med X, som man kan få i 2 forskellige, jeg tror det er 0,5 og 2%, tror jeg. Det er lokalbedøvende, som man for eksempel også kan bruge, når man skal føde. Ja, og det sviger, når man først putter det på. For nogen virker det, men jeg oplever ikke, at det er det, der ligesom er løsningen på problemet. Det kan også være, at lægen sender dig videre til en gynekolog, enten en almindelig gynekolog, eller i bedste tilfælde en, som faktisk ved noget om vulvodyni. Det som jeg faktisk troede var, jeg troede jo, når man var gynekolog, så var man jo specialist i underlivet, og så vidste man jo selvfølgelig, hvad vulvodyni var og vaginisme, men det er så ikke alle gynekologer, som ved det heller. Mm-hmm. Så man kan gøre sig selv en tjeneste som kvinde og lige forundersøge, hvilke gynekologer i mit område ved noget om det her. Hvor finder man det henne? Så jeg vil gå på nettet og søge gynekolog, vulvodyni, et eller andet, og så dukker der noget op. Der er ikke en fælles side et eller andet sted, hvor at... Det tror jeg ikke, men det kan jeg ikke være sikker på. Man kan også blive henvist til hospitalerne. Der er Herlev og Skejby Hospital og Aalborg Hospital. Og så ved jeg ikke, om de stadig har på Holbæk. Nogle af de her hospitaler har vulva-klinikker. Men jeg oplever bare desværre, at hjælpen er ikke sådan top dollar. Okay. Altså, der tilbydes botox-behandlinger nogle steder. Okay, hvorfor det? Ja, og det er jo ikke... Altså, jeg tror, det er den samme botox, som man får i ansigtet, tror jeg, men det er ikke så vigtigt. Men man får simpelthen sprøjtet det ind, altså i musklerne. Ja, i musklerne, så de slapper af. Og der er 50-50, altså hvad skal man sige, forbedrings... halvdelen oplever en effekt. Lige præcis, ja. Og hvad betyder den effekt så? Betyder det så, at man kan have samleje, og man kan blive undersøgt uden smerter, eller? Jeg får nogen, og effekten optræder for mange først efter et halvt år, og så varer det måske et halvt års tid til et år. Okay. Det jeg så oplever med inde i gruppen her med de her kvinder, det er, at disse smerterne vender sig tilbage igen. Og jeg har også haft klienter, som har prøvet botox, og det virkede, men smerterne vender tilbage igen. Ventetiden er også utrolig lang, den er op til 5 år, så
det er en benhård proces nogle gange at være kvinde med vulvodyni i det offentlige system. Man kan så selv betale sig fra at få Botox, det kan man blandt andet hos Knud Damsgaard, som jeg nævnte. Det koster 5-6.000 kroner per behandling, mener jeg nok. Så det kan være svært og tungt nogle gange. Når man har problematikker og syg, det ved jeg alt om. Jeg har brugt over 150.000 på det, så når vi har de her udfordringer, så er det den vej, det er nogle gange. Det offentlige kan ikke, de kan simpelthen ikke rumme det hele og har råd til alt, og mange ventelister. Ja. Hvad kan man ellers? Man kan blive henvist til sygehuset. Der var måske lang ventetid. Man kunne kigge på en gynækolog. Man kunne snakke med egen læge, og der var creme, der var Botox. Og så er der nogle andre typer af tilbud, ligesom dit, som du forklarede om. Men hvad er der ellers? Inden for det offentlige, der er også en operation, som hedder vestibulomi, tror jeg, den hedder vestibulomi, et eller andet den stil. Men det er simpelthen en operation, hvor man tager slimhinden og altså, trækker den ud over de blottede nerveender. Fordi det er ud fra en teori om, at det er nerveenderne, der er blottet, eller er der simpelthen for mange nerveender, de er for aktive. Det er heller ikke alle, det virker for. Der er nogen, det virker for, men ikke alle. Så det er noget, man skal sige, det er et sats, synes jeg. Og det er også svært at blive henvist til operationen, fordi man skal selvfølgelig være forholdsvis sikker på, at det er det, vi gør. Ikke? Så det er også inden for det offentlige, man kan få det. Og så er der så det, at de er mere alternative, eller man skal sige, ordentligt med bløde ende. Der er nogen, der har succes med at gå til fysioterapeut og få udspændt musklerne og bækkenbund og bækkenmuskulaturen. Der er fysioterapeuter, som er særligt uddannet i at tage sig lige præcis af det her område. Gynopsterapeut, hedder det ikke det? Jo, altså i hvert fald fysioterapi inden for urogynækologi og sådan noget. Ja. Og dem findes der rigtig mange gode af også, hvor man får afspændt musklerne og får øvelser med hjem, ligesom man også gør hos dig jo. Det er der i hvert fald nogen, der har succes med. Men jeg tænker, de tager sig heller ikke nødvendigvis af historien. Nej, det er lige præcis det. Ja, så en kombination af nogle forskellige ting lyder faktisk ret fint. Og så også det der med, at man må prøve alt. Altså når man har et problem, så er man også villig til at prøve alt. Og lige præcis sammen med nogen, som har respekt for det, og som forstår det, og som ikke sætter i boks. Ja, lige præcis. En af de ting, jeg har hørt flere gange, når jeg har haft kvinder i jordemoderkonsultationen, det er, at jeg er bange for ikke, at det bliver taget alvorligt, når jeg skal føde. Jeg oplever, at de sådan måske ikke tager sig så meget af det, og glemmer at spørge mig, og det er lidt ubehageligt, at jeg skal føde, for eksempel, fordi så skal jeg jo undersøges, og lytter de til mig. Det handler meget om tillid og alle de møder, hvor det ikke bliver taget for gode varer, og det ikke bliver taget kærligt ind, at man har faktisk den her tilstand, der går ondt. Ja, det er præcis. Du tænker sådan, hvad vi gør ved det, eller hvad man gør? Ja, i hvert fald dem jeg har stødt ind i, det handler meget om fødsler, det handler meget om at blive undersøgt. Man bliver undersøgt et par gange i løbet af fødslen som oftest. Man kan også godt se, hvor åben man er i livmodermunden udefra, hvor man ser på sådan en lille linje omme bag på ryggen, og ned ved der, hvor sædemusklerne er, så kan der komme sådan en lille linje, så man behøver ikke. Det er der mange jordemødre, der er smadret dygtige til. Men kan vide, om der er en procedure ude på de forskellige jordemoderklinikker og fødeafdelinger for, når der kommer en kvinde ind med vulvodyni eller vaginisme, har vi så en fast regel. Det var jo det, jeg godt kunne tænke mig. At der var simpelthen en fast måde, hvor man siger, at det handler om det her. Vi behandler det sådan her. Og der bliver altid spurgt. Og når man har sagt det til sin jordemoder i jordemoderkonsultationen for eksempel, at jeg har det her, og det er vigtigt for mig, at der bliver lyttet til mig under fødslen, så møder man jo en fuldstændig anden jordemoder, en anden læge. Det er jo lige det. Ja. Så det, der også er vigtigt, det er faktisk, som jeg tænker, at fagpersoner får rigtig meget mere at vide om det, sådan så vi ikke på nogen måde laver en dobbelttraume. Ja, lige præcis. Ja. Men jeg er faktisk jeg vil stifte en vulvodyniforening sammen med nogle andre kvinder, vi blandede fagpersoner og patienter, netop for at få budskaber med ud til fagpersoner om, at de her kvinder, de skal tages alvorligt. For det er en kæmpe mangelvare, altså der mangler viden på området.
Og jeg har jo spurgt i gruppen, som jeg har med omkring fødselsoplevelser, hvad var godt og hvad var skidt. Og dem, som nævner, hvor det har været gode fødsler og fødselsundersøgelser, det er jo netop, hvor jordmødrene har lyttet og været nænsomme og været rolige. Nu har jeg jo ikke selv født endnu, men der var en, der skrev, at hun blev kun undersøgt 3 gange. Jeg ved ikke lige, hvad der er normalt for at blive undersøgt under en fødsel. Det kommer simpelthen an på, hvor lang tid den tager. Ja, det tænker jeg også. Men sådan noget som det, at det er blevet skrevet i journalen, og at de simpelthen er nænsomme omkring selve undersøgelsen i underlivet. Ikke? Og det er ikke det tidspunkt, man stiller spørgsmål. Nej, og det er ikke det tidspunkt, man går ind i det her. Hvorfor har du det sådan? Jamen, du bare det ja, det skal nok gå, min ven. Nu skal du se. Lige præcis. Det er ikke det, man har brug for. Man har brug for at høre, jeg har hørt, hvad du siger. Jeg skal nok være forsigtig, og jeg er med dig hele vejen. Altså, så man kan forsøgevis at blive mere tryg i den her situation, som i forvejen er rimelig... Og de fleste jordmødre, det vil jeg så lige sige, at man har informeret samtykke. Ja. Så når man undersøger en kvinde, så skal man sige, er det i orden? Og de fleste, de sætter sig lige ved siden af og siger, lad du benene falde ud til mig, og så siger du til, når du er klar. Og jeg har jo gået med mange jordmødre, da jeg skulle oplæres, og det var sådan, alle gjorde det. Yeah. Så der spørger man, og man siger det nu, og vi er vant til at fødende kvinder siger, nej, det gider vi ikke lige nu, jeg kommer lige en ved. Så vi er helt med på, at det ikke lige tidspunktet. Ja, super. Og det, der er det gode ved at skulle føde, det er faktisk også, at nogen de har ikke særlig mange smerter bagefter. Fordi når man føder, så bliver den her muskelgruppe i sin egen retning, og det er det, der er vigtigt. Man kan sagtens få noget stort ud igennem bækkenet og ud igennem fødekanalen og vagina, men man kan ikke få noget ind, fordi så går man mod musklens retning. Så musklen går den her vej, og de åbner sig fuldstændig automatisk, selvom de er spændte. For alle kvinders struktur, når man ikke er født, den er fuldstændig spændt alle vegne, og har ikke haft den her udvidelse. Så rent faktisk kan man opleve, at man faktisk får det bedre efter fødslen, så det faktisk er en behandlingsform at føde. Og det samme med de her muskler, I kan se retningen på musklerne, de går ud af, så derfor kan de altså udvide sig den her vej, men man kan ikke gå indad. Det er ikke det samme. Så det er faktisk meget godt at vide og tryghedsskabende for en med den her problematik, at når det er indenfra, jamen så åbner det sig faktisk. Ja. Og at det modsatte sker, vi kan ikke få noget stort ind. Nej, præcis. Lyder det voldsomt, men sådan er det altså. Det er korrekt. Ja. Men jeg bliver også nødt til at sige, og det er ikke for at ødelægge håbet for de her kvinder. Jeg har desværre fået nogle tilbagemeldinger på, at ja, det er blevet bedre efter fødslen, men smerterne er vendt tilbage et halvt år efter, et år efter, 2 år efter. Der er også nogen, der siger, at det var det, som det hjalp ligesom. Jeg tænker især med vaginisme, som er de her muskelsammentrækninger. Især for hjernen, som forstår, at der er plads dernede. Ikke? At der tænker jeg, især der kan en fødsel virkelig være noget, der rykker. Man skal bare være opmærksom på, især omkring vulvodyni, det kan godt være, at smerterne vender tilbage. Men det er ikke for at tage håbet fra jer, som sidder derude. Nej, men det er måske et godt tidspunkt også, når man ikke har så ondt, at man fortsætter med de øvelser, man har. Ja. Vi laver nogle øvelser her fra yoga-tradition, der hedder Gomukhasana blandt andet, hvor man decideret udefra og med tøj på sætter en hæl og sidder faktisk oven på sin hæl, og forskellige andre gode øvelser, man kan lave. Og der er jo selvmassage, og der er brug af bolde og afspænding og træning. Både af bækkenbunden, lære at knibe, og lære at spænde af, og lære forskellen. Så det er jo også vigtigt, at man faktisk, og det ved jeg også, at du taler rigtig meget for, det her, det er altså eget ansvar. Det er også eget ansvar under fødslen, at sige hej. Ja. Og have nogle sedler med, og have det skrevet ned i journalen, og ligegyldigt hvor man er, at man simpelthen endnu en gang, for 117 gang... Lige gør opmærksom på sig selv, nemlig. Så. Ja, og så også tager det ind som et problem. Hvis jeg bare lagde mig ned i sofaen og sagde, at mine smerter går nok over, det gør de ikke. Nej. Jeg bliver nødt til konstant at arbejde med de ting, som er omkring, nu er det mere heromme bag på bækkenet, men det bliver man nødt til, når man har en sygdom, eller man har et symptom eller problematikker, det er simpelthen at gøre noget ved det. Ja. For ellers så bør man være sikker på, at det nok nogenlunde bliver det samme. Ja, der er desværre ikke et sygehusvæsen, som ligesom løfter og siger, nu ligger vi 1 million i behandlingskroner til dig, og så det er der desværre ikke. Man skal selv lige kæmpe lidt igennem.
Men i hvert fald med hensyn til vaginalterapien, der får man også hjemmeopgaver og skal lave egen massage, og man får også et par enkelte udspændingsøvelser osv. Og med hensyn til det med at føde, og med de sædler, du nævnte der, jeg snakker med en gynækolog, som hedder Henrik Wittrup, som også ved utrolig meget om vulvodyni og vaginisme. Han er også uddannet seksolog, så han har en lidt bredere forståelse omkring det her psykiske aspekt også, end mange andre gynækologer har. Og det var faktisk ham, der nævnte det her med, at man skulle have en bunke sædler med til fødegangen, hvis man har de her smerteproblematikker, sådan så man kan dele ud til alle fagpersoner, som kommer ind på stuen, så der ikke er nogen tvivl om, at her er en kvinde, der har brug for at blive taget hensyn til. Og især omkring vagtskiftet kan det netop gå galt med overleveringen, fordi vi er jo mennesker, og de kan gå hurtigt, og hvis der er travlt på fødegangen. Så alle får en seddel, så tag en 6 sedler med, tænker jeg. Og man skal alligevel have sin fødeplan med. Ja. Så der skal der også stå lidt om, hvem er jeg, eller ønskeseddel, som jeg egentlig ynder at kalde det. Hvis nu vi forestiller sig dit bud på, hvad der skal stå på sådan en seddel, eller hvad man har brug for. Hvis du kan sige sådan, hvad er det, man har brug for, når man har det her fra en fagperson, der skal enten undersøge, eller hvad er de vigtigste ting ifølge dig? Altså hvis det nu var mig, som havde vulvodyni, og jeg skulle på fødegang og undersøge, så ville jeg skrive, hej, jeg har vulvodyni, det smerter i underlivet, det sviger og brænder. Jeg har brug for at blive taget alvorligt, at der bliver taget hensyn, at I er nænsomme. Ja. Det tror jeg vil skrive noget i den stil, sådan kort og konkret. Måske skulle man også nævne med, at jeg har ikke tid til at svare på spørgsmål, for jeg ligger i fødsel, men respekter venligst, at jeg har altså ondt. Ja. Heldigvis har vi V-pauser, hvor man ikke kan sige, at det er okay, og sige til, når du... præcis. Det der med at skulle ind i en dybere samtale i et sårbart øjeblik i forvejen, det går ikke. Men man skal være ubehagelig type, hvis man ikke forstår sådan en seddel. Ja, det er det. Men man kan jo også gøre det, man forbereder sin mand eller partner eller fødselshjælper på. Altså, hvis jeg kan forestille mig, at man ligger under en fødsel og er rimelig presset. Ja, men der er faktisk de der pauser, så man har normalt sådan rigeligt med overskud, og man er meget konkret. Ja, man siger meget sådan nej og og nej, jeg vil ikke have vand. Nej, jeg vil ikke tisse. Og så er det vigtigt, det der med at tisse. Ja, vi synes, det er vigtigt. Kunne du... Okay. Så der er kommunikation, det er det allervigtigste under en fødsel. Eller det er top 100 million, at det er, at man kommunikerer godt. Men det jeg nemlig tænker, det er, at man kan jo altså uddanne sin fødselshjælper til også lige at gøre de her fagpersoner opmærksom på, husk nu, eller sådan. Det er så trygt. Så man har en med, som ligesom har en, ikke? Så det er jo også en mulighed. Og det er det samme med andre undersøgelser også, at man har en med, som ligesom er en ekstra ramme for, at det her det bliver gjort ordentligt. Sådan så der står ligesom, vi har en autoritet, men vi er 2. Ja, og vi er 2, og vi, fordi det er altså vigtigt. Og det skal ikke lige pludselig gå hurtigt. Nej, lige præcis. Men jeg kommer faktisk til at tænke på noget andet også. Der er jo mange mænd, som står på sidelinjen i det her. Og det er jo en problematik i parforholdet, det kommer vi ikke udenom. Men det man kan gøre som mand, både for at støtte sin kvinde, men også for at komme ind i den her proces og ikke stå magtesløs på sidelinjen, det er at tage med til nogle af de her undersøgelser. Ikke omkring fødsel, men bare uden for en ikke-gravid kvinde med vulvodyni eller vaginisme. Tag med til nogle af de her undersøgelser hos lægen eller gynækologen, og så man ligesom går ind i et teamsamarbejde omkring det her. Det gør, at man ikke har så stor magtesløshed, man har lidt mere kontrol i situationen, men det gør altså, at kvinden føler sig enormt støttet, og føler, at hun ikke står alene med det her. Og det skaber en bedre intimitet og et bedre sammenhold. Samarbejde også. Det er os, der løser det her. Det er i hvert fald helt klart noget, jeg anbefaler til de her mænd og kvinder. Og det er jo ikke, fordi han nødvendigvis skal stå ved gynækologbriksen og kigge. Han kan jo bare stå op ved hovedet, og ligesom være med og holde i hånden, ikke? Og også med til at sige fra, for der er nogle gynækologer, som er lidt for hårdhændede, og det kan være svært, når man ligger der som kvinde, ikke? Og
så hele tiden skulle sige til og fra og så videre, så har man en med sig, som har en støtte, ikke? Så det er helt klart noget, jeg anbefaler også. Ja. Så hvis nu du skulle lige fortælle, hvor du reagerer henne, og din seksologklinik og parterapi og vaginalterapi. Hvor er du henne i verden, hvis der er nogen, der skulle finde dig? Ja, vaginalterapi, det har jeg onsdag og lørdag. Og onsdagen, det er på Islands Brygge, på Seksologiskolen. Der er en klinik, vi har en klinik der, som hedder Sundhedshuset. Og så om lørdagen har jeg i Hellerup i det, der hedder Terapihuset, lige ud til Strandvejen i nogle super lækre lokaler. Og i hverdagen har jeg så almindelig parterapi og individuel terapi. Men, vi sætter i hvert fald din hjemmeside nedenunder her, så man kan finde Katrine. Og Katrine er ved at danne en forening, og den lægger vi også et link på, så snart der er en hjemmeside eller et link. Og indtil da, så er der jo Facebook-gruppen. Ja. Og hvad hedder den? Den hedder Viden om vulvodyni. Ja. Og altså alle med underlivssmerter er velkomne i den. Det var bare det navn, jeg ligesom oprettede med dengang, og nu har den eksisteret 3-4 år. Men alle, som har problemer med deres underliv, er velkomne i den. Også dem, som er venner med nogen, eller partner med nogen, er de velkomne i den? Pårørende er velkomne, ikke? Ja. Og hvad med fagpersoner? Og fagpersoner er også velkomne. Og man må som fagperson også godt, altså, hvad skal man sige, slå sit tilbud op, eller sige, jeg kan det her, eller jeg søger prøvekaniner, eller hvad det nu er. Det er det, gruppen er til for, at vi kan hjælpe hinanden, ikke? Så det lyder altså godt. Ja. Og jeg skal lige huske at sige også, med hensyn til de alternative behandlinger, der er nemlig et par stykker mere, som vi lige skal huske at nævne også. Ja, helt sikkert. Fordi udover fysioterapi, så er der også akupunktur. Det er der også nogen, som har. Altså nåle hernede? Nu kan du høre min stemme, den går sådan ned. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Altså ikke inde, det vil jeg ikke tro, de gør. Men det er jo noget med nogle medianbaner og balance i kroppen. Ikke? Så vidt jeg har forstået, så bliver de sat forskellige steder, også ved ryggen. Ja, vi tager dem ved ryggen. Ja, lige præcis. Men det er der nogen, der har succes med, der er også nogen, som ikke har. Altså som har været i lang tid. Det er i hvert fald værd at prøve. Ja, altså. Og så er der kosten, er der også nogen, der har succes med. Altså man går ind og arbejder med basesyrekost. Ja, altså det jeg kan godt forstå, hvis det kan virke uoverskueligt for nogen, fordi det er jo en længere proces ligesom at gå ind i, ikke? Men det er der nogen, der har succes med. Jeg følger også lidt med i nogle af de amerikanske grupper, der er, og der er meget om kosten, og der er nogen, der har succes med det. Men igen er der også nogen, der ikke har haft succes med det. Ja, men det har man med smerter, fordi det er rigtigt, det ved jeg fra mig selv i hvert fald. Ja. Og der er også nogle ting, når man har haft smerter i meget lang tid, man skal have fyldt op i nogle bestemte depoter. Jeg fik i hvert fald også nogle tester, der viste, hold op, der er altså blevet forbrugt nogle ting. Ja. Så der sætter man også ind med nogle vigtige omega-3-fedtsyrer osv. Så det giver god mening for mig, at når vi snakker om nerver, så er kosten en rigtig, rigtig vigtig del af sundheden. Snakker lidt om kost i vaginalterapi. Ja, det gør man. Nogle går meget op i det, meget striks. Det er sådan, det er lidt sådan forskelligt, hvem man lige havner hos. Ikke? Det er heller ikke alle, som laver den her indledende massage, som jeg har fortalt om. Men der er i hvert fald noget med noget varme i kroppen. Det er et meget klassisk symptom for kvinder med vulvodyni, at de har meget kolde hænder, kold næse og meget køleskær og fryser. De er simpelthen dårlige. Det er der faktisk andre nervesygdomme, som også har. Ja. Jeg er ved at blive udredt for nogle andre ting. Ja. Og der sagde de det også, at det er et typisk symptom på, hvis man har nogle nerveender, der simpelthen gror for voldsomt, eller er øget sensitivitet. Så det giver også god mening. Ja. Så vi kan i hvert fald ind og arbejde med at få varme i kroppen via kosten. Det er i hvert fald en af tingene. Så er der nogen, der mener, at tantra-massage også er en mulighed. Det er ikke fordi, jeg ikke vil anbefale det, for jeg er meget åben og nysgerrig for, at mange ting kan virke. Man skal bare passe på sine grænser. Og man skal også passe på, at man er hos nogen, som man er henvist til. Fra nogen, som selv har prøvet det. Og hvor man er helt tryg, og måske nogen, der har det samme problem. Fordi der findes nogle... Der er nogle brodne kar i branchen, det kan vi godt blive enige om.
Men man ligger jo nøgen. Jeg har også selv prøvet en tantra-massage bare i forbindelse, fordi jeg var nysgerrig og skulle prøve det. Og det vil sige, det er noget af en oplevelse. Ja. Men hvis man er til det og er inde i den verden, gør det og se, om det er det, der virker, om det løsner op for noget blodgennemstrømning, eller hvad det nu kan være. Og der behøver det her område faktisk, det har jeg i hvert fald set på de tantra-sider, som jeg har set på i forhold til vagina, der kan man enten få den her massage, eller man kan undlade den. Så der er sådan, det er mere sådan energiarbejde og meget smukt og ikke seksuelt, men at arbejde med den energi, som man også inden for yoga, det er den samme. Ja, det er den, der skal få frit løb og forløse de psykiske og fysiske blokeringer, der er. Så det behøver ikke være seksuelt at få en tantra-massage. Men det kan man da godt, hvis man er frisk. Ja. På hvilken behandler man vælger. Ikke? Der er desværre nogle lidt uheldige historier. Så. Meget uheldige historier. Ja. Og det er ærgerligt, fordi det er meget smukt arbejde, som mange af dem gør. For dem, der er dygtige, der tror jeg virkelig, det kan rykke noget. Det tror jeg også. Så. Men det er jo i hvert fald bare lige for at få afsluttet de alternative behandlinger. Psykoterapi er der også. Vi har en kvinde inde i gruppen, som har skrevet om et forløb, hun havde med en klient. Og så vidt jeg husker, så gav det rimelig gode resultater. Men det er også en længerevarende proces, ligesom vaginalterapi, hvor man simpelthen går ind og så starter fra level 1. Og vil du anbefale at kombinere nogle af de her ting? Ja, men det er ikke så meget op til mig. Det er mere op til kvinden selv, om hun kan rumme det. Det som jeg i hvert fald siger, det er, at man må ikke være på medicin, altså psykofarmika, depressionsmedicin eller andet sådan voldsomt epilepsi-medicin. Altså høfebermedicin og sådan noget, det er okay. Sådan allergipiller, ikke? P-piller også, det skal vi også have, vi skal have det ud af systemet. Så kan det være, at jeg får nogle kunder i butikken på nogle fødsler. Men alt, hvad der ligesom går ind og laver sådan, som er kraftigt for kroppen, det skal vi ligesom have ud. Men man kan sagtens gå hos en psykolog eller psykoterapeut samtidig. Det er mere, om hun kan rumme det. Så måske prøve de forskellige ting i forskellige tidspunkter i ens liv. Fordi det kræver også noget at gå ind i vaginalterapi. Det er jo cirka en gang om ugen, jeg anbefaler, at man går. Ikke? Så hvis man så også skal gå et andet sted. Det, som jeg tænker kan være en god idé, det er jo måske at gå hos en fysioterapeut samtidig, som ved meget mere om muskler end mig, og bækkenet, og som virkelig er nørd på det her område, som kan give nogle rigtig gode øvelser, og virkelig komme ind og udspænde ordentligt. For det vil jeg sige, det har jeg prøvet hos en, der hedder Marianne Dahl nede i Rungsted, og jeg de problematikker, som jeg havde, som er lidt anderledes, det var virkelig, virkelig virksomt, fordi de kan nogle gange nogle ting og nogle sammenhænge. Men det er en af de ting, som er sådan trygt, hvis de er uddannet. Ligesom at gå, det er trygt at være hos dig, så er det trygt at være hos nogen, der har speciale i det, og som er interesseret i det. Det kan også være en body SDS'er, det er jo meget kropsterapi. Hernede? Men for kroppen, for resten, for at give slip på nogle ting. Så jeg synes, og det gør altså også ondt for mange med det her body SDS. Det er, og der er nogen, der elsker det, og der er nogen, der... to forskellige slags. Den ene var meget sådan, jeg skulle bare lade kramperne komme, og det var meget sådan ubehageligt. Og så har jeg prøvet en anden, som var meget mere blid. Eller faktisk prøvet 2 andre. Og der er vi nok til noget forskelligt alle sammen, ikke? Ja. Men så jeg tænker, det er oplagt at gå til noget fysisk behandling samtidig. Også gerne gå til yoga ved siden af vaginalterapien. Og man skal selv gøre op med sig selv. Kan jeg gå i noget andet, samtaleterapeutisk behandling? Kan jeg rumme det? Fordi vi snakker også om mange ting i vaginalterapien. For det er samtaleterapi. Der siger man normalt, når man går i noget terapi, som går ind, der plejer man at sige 1 behandler ad gangen. Det er nemlig og så, som du siger, kombinere med noget muskulært, kombinere med noget akupunktur, den slags. Og så fokusere på, lige nu så er jeg her, og her er min historie, som vi folder ud, ikke? Og ikke blande det sammen med andre tilgange og psykoterapeutiske tilgange og sådan noget, ikke? Det kan godt blive forvirrende. Men det er ikke min beslutning, fordi jeg er meget åben for, at andre, der er ikke noget værre end behandler, som har den gyldne løsning. Ikke? Så det er meget vigtigt for mig, at jeg er åben over for andre. Selvfølgelig. Man kan ikke hjælpe alle, og det man vil, det er at hjælpe. Så derfor anbefaler man gerne. Det er
næsten altid tegn på en god behandler. Det er at sige, prøv det her, prøv det her, lad os prøve det her sammen. Ikke? Lige præcis. Det er altså spændende, Katrine. Ja. Jeg vil lægge linksene nedenunder vores video, af de ting, du synes, der er vigtigt. Ja, helt sikkert. Og så vil jeg håbe, at I har fået et indblik i, hvad den her lidelse er, eller vaginisme og vulvodyni. Og måske har fået nogle fif til at komme videre, eller du kender nogen, som du måske kan vise den her video til. Og du er velkommen til at kontakte os. Og ja, min hjemmeside står også nedenunder, og især Katrine, når det handler om de her problematikker og parterapi og seksologi. Ja. Så tusind tak, fordi du kom hjem til mig og var i dag. Det var så dejligt. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, tak skal I have.